Hej og velkommen til den her video til godt imod den. Nu starter vi. Og det første trick er en værmølle. Og det næste trick er en salto. Yeah! Og det næste trick er sådan, hvor man hopper ned på knæene og op igen. Ja, det var det indtil videre jo. Og nu kommer den næste, og det er Augusta, og hun skal også lave det. Og den anden var Luna. Og vi starter med en salto. Og nu en værmølle. Og nu et araberspring, tak. Og nu det sidste. Knæ. Knæ.